så er det igen tid til fanisering på biblioteket i Munkebo, hvor der denne gang er en udstilling af Louise Kjærstrøm. Louise Kjærstrøm fortæller, at hun er født og har boet i Kenya i 37 år, så det tropiske Afrika og mine mange rejser har præget mit arbejde. En absolut anderledes udstilling, der ikke kan forklares, men absolut skal opleves ved selvsyn. Ja, så vil jeg ønske jer alle sammen velkommen til december måneds kunstudstilling. Og vi er så heldige, at vi har Louise Kjærstrøm, som udstiller en meget anderledes og spændende udstilling for børn, barnlige sjæle og alle med god fantasi. Og Louise vil sige lidt selv om sin arbejde. Velkommen. Tak fordi I er kommet. Mange tak til biblioteket. Det er så dejligt at have så stort et rum. Og den her, jeg har lavet det i min hus, og det virker gigantisk. Så jeg var lidt skuffet, det ser så lille ud. Men det har været en sjov proces. Og jeg må meget gerne lege den ud til konfirmation og så videre. Men det var meningen, at det skal ikke bare være billeder, som man hænger på væggen. Det skal være et sted, man kommer ind til. Men jeg håber, I kan lide det. Og jeg er ikke pærdansk, som I kan høre og se. Så det er derfor, det er ikke kun dansk motiver. Men jeg synes, bøgetræet har kommet ud bedst af alle de ting. Og den er meget dansk. Så. Og jeg beder jer alle sammen at skrive min gæstebog. Jeg har ikke så meget mere at sige. Hvad skal jeg sige?